I ved, der kommer der eller krudt. Hvem er I andre? Vi er hvad foregår. I kan stå derovre. Det er ham, der skal være. Ja. Der er også lære at slås. Ja, det er. Ja. Det kan jeg godt sige. Men det er derfor, vi aldrig slået de vilde romer. De kommer bare op og angriber os. Hvis du våben med dig, så skal du slås. Du skal lære at angribe og forsvare dig. Men det er jo... Er du højre og venstre hånd? Højre. Så er det stadig højre, venstre, skjold. Men tag det på. Er det ikke sådan lidt gammeldags, det her? Jeg fik at vide, at du skulle lære at slås. Men... Du står det ene ben forud. Du vil altid gerne bevæge din venstre arm. Det er den, der beskytter dig, den, der holder dig i live. Ja. Så jeg angriber her. Ja. Du kommer til at slås med Ugdar. Ugdar! Ugdar! Det var ikke, hvad jeg... Ugdar! Vi skal bare spare. Vi kommer ikke til at få hinanden ihjel. Ugdar er sød. Du bygger op, vi gør med. Du har nogle basislag. Jeg er klar til. Slap af. Du slår ikke så meget hinanden ihjel. Du har basislaget. Slår op fra. Du slår Ugdar. Forsvar dig. Du kan også slå venstre fra. Du slår Ugdar. Du skal ikke være bange for det. Gør det til for at beskytte dig. Vær klar på benene. Ja. Du gør også. Ja. Du har også du må gerne slå igen. Hvis han rammer dig, så må du også ramme ham. Hvad? Det er et blyvåben. Det var sponsoreret præsident, det der. Ja, men det var hulu. Det er et blyvåben. Sker der noget i stedet for her? Nej. Det gjorde der i går. Jamen, det er noget Jeg har taget noget, der vi skal træne os. ikke er der stramme. Du kan gøre det rigtig godt. Hold dig på benene. Lad med at arbejde med at slå. Lad med at slå. Fortsæt, det går arbejde. Du har et skarpt pind. Det siger du, vi skulle beskytte os ud i. Bare roligt, du er jo her for kamptræning, ikke? Nej, du skal lære at beskytte dig. Du skal lære at beskytte dig selv. Ja. Jeg vil ikke gøre, når der er folk, der stod omkring dig. Noget, vi slår ihjel. Og der er med, hvor du går. Hold det åben. Kan du ikke holde øje med det hele på en gang? Han er jo Så dør du. Jamen, jeg vil ikke dø. Det er derfor, du skal forsvare dig. Jamen, jeg har da skylden for ham. Jamen, du dør ikke. Sikkerhedsprocedure aktiveret. Hvad? Sikkerhedsprocedure aktiveret. Vi kan ikke slå hinanden ihjel. Det er blyvåben stadigvæk. Du får lidt knups. Men det er bedre, end det er rigtig svært. Så mens du benen. Rigtig svært. Og romer, I kommer. Romer! Romer! Romer, hvor er de? Hvad er det for en situation, I kører? Jamen, Det er for at lære dig, hvad det er en lille trussel. Jeg skal nok blive noget med dig. så er det svært. Sådan. Der er købt tilbage. Det er... Vi skal blande jer udenom, og der er mig træne mine tropper. Du kan knuppe, så har de skadet nogen. Ja. Du skal holde på det igen. Er I klar? Halv skade føler. Det var lige cool. Ja, den til godt lige. Godt. Er I klar til næste omgang sparring? Husk at holde